Shipping er en cyklisk branche, hvor tingene går op og ned. Det er godt at huske på efter et udfordrende tredje kvartal af 2012. Shipping er ramt af høje brændstofspriser, lave fragtrater, overskud af skibe, underskud på statsfinanserne, højere miljøkrav, lavere skibsværdier. Alligevel kommer Norden ud af tredje kvartal med et driftsresultat før afskrivninger og salgsavancer, det der hedder EBITDA, på 23 millioner dollar eller godt 130 millioner danske kroner. Det sker på baggrund af rekordhøj aktivitet. I årets første ni måneder har vi haft 62.000 skibsdage, men alligevel falder omsætningen med 2% på grund af de svage markeder. Cashflowet fra driftsaktiviteterne i tredje kvartal endte på 29 millioner dollar. Dermed har årets første ni måneder resulteret i et cashflow fra driften på 101 millioner dollar. Og det er et positivt cashflow fra driften, der skal til og som tæller i tider som disse. Samtidig er Norden fortsat finansielt stærk. Ved udgangen af kvartalet havde vi likvider og værdipapirer for 393 millioner dollar og uudnyttede kreditfaciliteter på 185 millioner dollar. Det betyder, at vi kan agere i et marked, hvor det ellers er svært at opnå finansiering. Og det gør vi faktisk. Vi optimerer vores flåde, så vi er godt rustet både til de nuværende markeder, men også til de fremtidige markeder. Siden begyndelsen af tredje kvartal har vi frasoldt fem handysize skibe og to Panamax tørlagsskibe. Samtidig har vi i samme periode bestilt nye brændstofsøkonomiske skibe i form af to handysize tankskibe og et Panamax tørlagsskib, som er i sklassen. Samlet steg Nordens aktive kerneflåde i løbet af tredje kvartal med to skibe til 101. Derudover råder rederiet over 140 korttidsindbefragtede skibe, så vi alt i alt beskæftiger 241 skibe. Og i tank ser det ud til, at vi over de største leverancer af nye skibe. Her er det efterspørgsel, der er ramt af den svage verdensøkonomi. I Tørlads er situationen nærmest omvendt. Her bliver 2012 et rekordår, hvad angår leverancer af nye skibe, mens efterspørgselen sådan set er okay. For hele 2012 forventes efterspørgselen at stige med pæne 7 og det er fortsat Kina, som trækker læse. Kina øgede sin import af søtransporterede råvarer, herunder ikke mindst kul og jernmalm med hele 14 procent i årets første ni måneder i forhold til samme periode sidste år. Og på den baggrund realiserede tørlagsafdelingen i tredje kvartal et EBITDA på 26 millioner dollar. Det var på niveau med forventningerne og kom i hus blandt andet takket være høj afdækning i et ellers meget trygge spotmarked. Afdækningen for næste år i løbet af kvartalet med 13 procentpoint til 56 procent. Tank har væsentligt lavere afdækning og er derfor fortsat positioneret til at drage fordel af stigende marked. Indtil det rigtigt kommer, er Tank dog ramt af svag økonomisk vækst. I tredje kvartal 2012 genererede tankafdelingen således et EBITDA på minus 1 million dollar. Men efter kvartalets udløb har vi set, hvor fint balanceret tankmarkedet rent faktisk er, og hvor hurtigt dagsindsejlingen kan stige på grund af forskydninger i efterspørgselen. Det giver et lille lys i en ellers mørk tid. Inden for tørlast er der fortsat for mange skibe i søen. Heldigvis forblev skrotningen af tørlastskib på et højt niveau i tredje kvartal. Og dermed er der i løbet af de første ni måneder af 2012 blevet skrottet hele 26 millioner tons dødvægt. Det er positivt, og der er potentiale til, at der bliver skrottet endnu mere. Næsten hver femte tørlastskib er i dag næsten 20 år gammelt. Og så længe fragtretter er under pres og brændstofpriserne er høje, vil mange ældre skibe ikke kunne konkurrere med de moderne skibe. Nordens flåde er blandt verdens allermest moderne. Sammen med dedikerede medarbejdere og en stærk finansiel position, er vi derfor godt rustet til nutidens vanskelige marked. Og som jeg indledte med at sige, må man i cyklisk branche være indstillet på, at tingene både går op og de går ned. Man kan sige, at man skal være søstærk, og det er Norden på alle mulige måder. Derfor fastholder vi forventningerne til årets resultat på EBITDA i mellem 110 og 150 millioner dollar. Tak fordi I lyttede med.